Make 10 million, well, I can kill the honey. And I'm null or something like that. Hallo, hvilken skærm optager du? Nå, det er derovre. Jeg kan se. Jeg har håndskærmen til det, men jeg har brug til det. Prøv at se, om det er en løsning. Nå, ja. Poker. Prøv at se, om det er en løsning. Det er Nu skulle du gerne stå her på hovedet. Det er godt byttet ud i nat. Jeg har vist det. Jeg tror, jeg skal gerne Så kan vi sige den ude.